Her ser du GWS 26 LVI Professional, den effektive vinkelsliber med den laveste vægt i sin klasse. Den kraftige 2600 watt Champion motor giver en hurtig fremdrift i arbejdet. Og det drejelige hovedgreb er ideelt til forskellige opgaver. Samtidig er den med sine blot 5,6 kilo den letteste i sin klasse og ideel, hvis du ofte er nødt til at slibe flere timer i træk. Hoved- og ekstra greb er forsynet med Bosch Vibration Control. Det nedsætter vibrationerne med op til 40%, så du kan arbejde længere uden at blive træt. Genstartspærren forhindrer, at maskinen starter automatisk efter en strømafbrydelse. Det betyder for dig en højere brugerbeskyttelse. Takket være kickback-stop-funktionen registrerer vinkelsliberen automatisk, hvis skiven blokeres og frakobler omgående maskinen. Lad dig selv begejstre af vinkelsliber GWS 26 LVI Professional. Hele 2600 watt og så let som aldrig før.